Hej, jeg hedder Majbrit Engel og kommer fra Frøkenskrog. Vi er et diætistteam bestående af tre diætister og en dejlig sekretær, Camilla, som er hende, du taler med, når du ringer til os. I Frøkenskrog, der tager vi altid udgangspunkt i en sundhedsanalyse, hvor vi kigger på din sundhed og din krop, og derefter planlægger vi det, du gerne vil nå af mål. Det kan være, du vil tabe dig, det kan være, du vil være gravid, men vi afsætter et halvt år, eller måske et helt år, til din livsstilsforandring. Vi glæder os til at se dig.